Hej alle sammen. I dag vil jeg lige begynde en ny video. Jeg prøver lige at spille på en højhus server. Og simpelthen det er rent knife åbenbart. Altså, jeg plejer ikke at være så god til at knife, men altså, det kan jo godt være, at dem jeg møder, de er også rimelig dårlige. Så lad os prøve at se. Okay, det var allerede et kill. Lad os prøve at se, om vi kan få næste. Det bliver lidt svært, fordi han kan bare stå og vente på os. Nice. Gear, dreng. Okay. Jeg tror, vi kan købe nu. Ja. AK, altså som sagt, AK, det plejer at være mit main våben. Det er i hvert fald. Jeg er ikke så god til AWP, så jeg foretrækker i hvert fald AK. Og grunden til, at jeg ikke har nogen skins, så det våbnet er jo ikke så fedt. Det er fordi, at jeg havde en masse skins, jeg havde vundet i nogle bets, og så bedte jeg så videre ind på CSGO Lounge, og så tabte jeg det hele. Det er jo lidt sørgeligt at tænke på, men det er okay. Så lige nu der er jeg i gang med at prøve at se, om jeg kan bette mig op til det igen. Men hvis der skulle være tvivl om, hvad jeg hed, så hedder jeg Mathias.